Tillykke med jeres 25 års jubilæum. Tusind tak. Lige et spørgsmål generelt til dig, Dan. Ja. Hvilket AC/DC-album er dit yndlings? Det er så svært. Det er ligesom at sige, hvad for et er dit yndlingsnummer. Men jeg har sådan i perioder, hvor det skiftede lidt, men jeg har haft en meget lang periode nummer, der hedder Power Rage fra 1978. Hørt det mange gange. Vi spiller så nummeret Riff Raff og Sin City fra den plade, men faldt over et gammelt interview med Keith Richards fra Rolling Stones, der blev spurgt, og han sagde, at det var absolut det mest vilde rockalbum, der var lavet i 1978. Og så da jeg går ind og dyrkede det mere og mere, kan jeg kun give ham ret. Altså Bon Scott, forsanger dengang, topper i sin stemme. De to Young og Young-brødre, de kaster riffene ind i kampen. Og så efter at jeg har set en liveoptagelse fra Cirkus Krone, med den nye forsanger, eller ham der har været med mange år, Brian Johnson, hvor de vælger at spille to numre fra pladen, nummeret Rock and Roll Damnation og nummeret her What's Next to the Moon, som Brian Johnson faktisk nailer ret godt, fordi Bon Scott kan være ret svær at nå op i sokholderne. Så jeg går helt baglæns på det album der, og vi har lagt lidt i skeen til, nu går vi i øvelokalet til vinteren. Som sagt, vi håber lidt på, at der kommer en ny plade, men vi er helt klart blevet enige om, at der skal lige snuppes nogle flere numre fra pladen Power Rage. Du nævnte godt under selve koncerten, at I muligvis tænkte på et nyt album, om der kunne være. Og rygterne går om, at der skulle komme et nyt album her det nye år, hvis vi er heldige. Og det spændende ved det, at det siges, at fra 2000 til 2007 boede Young og Young-brødrene sammen. Og der skulle være båndet rigtig meget materiale, og på den nye plade, der skulle komme, der er det den afdøde Malcolm Youngs rytmegitar, der skulle være på den plade, hvor deres nevø Steve Young, der var med på den sidste turné Rock og Bust, faktisk kun er med i studiet for at lære numrene, for at kan spille dem live. Så det går vi jo selvfølgelig. Og Brian Johnson er meldt tilbage ind i kampen igen. Vi har jo lige, vi ser dem altid 2 gange, når de kommer på turnéen, den ene vej, og så snupper vi dem lige et halvt år efter den anden vej. Og det gjorde vi også med Rock og Bust. Først startede vi i Roskilde, hvor vi havde æren af Brian Johnson, og så har der været nogle høreproblemer, er der nogen, der siger. Ja. Og så tager de turen tilbage med Axl Rose, og der er meget for og imod. Han gjorde det fucking fedt, Axl Rose. Det må man sige. Det kan man ikke give ham andet, men jeg har det sådan, at jeg synes, at Axl Rose hører hjemme i Guns N' Roses. Nej, det gør det. Vi gider ikke have ham. Han er en fucking idiot, jo. Vi gør det altså. Kom her, lige at sige hej til kameraet. Vi har Kim Thomsen. Nej, det var jo undskyld. Altså. Det er okay. Har I ikke nogensinde spillet sammen med ham der, Axel? Nej. Det nærmeste, jeg kan forestille mig, det er sådan Camilla og Dan i én person eller sådan noget. Det kunne godt være en cocktail. The worst case scenario of a lead singer in a band in history. Det bedste ved Axl Rose er, at han er stor Bon Scott-fan, og derfor på den anden del af Rock og Bust-turen har han valgt en del af de gamle numre. Han sang jo rigtig toleje, Dan Stenman, i det rigtige Livewire, men hans attitude med guldkæder og cowboyhat, og den hører ikke hjemme, fordi AC/DC, trods de er multimillionærer, for at sige det pænt, går de i slidt cowboytøj. Hvis du ikke ved, hvordan de ser ud, så vil du ikke lægge mærke til dem på gaden. Har det her om Men må jeg spørge? Han har boldet små børn i 30 år. I tilfælde af, hvor de bliver ved med at lave en plade. Inden over, vil der være mulighed for et ekstra input på et eller andet tidspunkt i fremtiden, som det er svært at sige. Fordi som de har sagt for mange år siden, pengekassen er fuld. Det er ikke på grund af pengene, de gør det. Det er den der cirkushest, når den har stået stille for længe, så skal den lukke savsmuld igen. Men altså, Tina Turner nåede jo også at lave 100 afskedskoncerter. Hun kunne heller ikke stoppe. Men på et tidspunkt, så glider på ryggen jo ligesom alle tænderne falder væk. Nej. Undskyld. Gider du ikke?
kort afbrydelse. Yes. Der er Den tager vi også med. Vi klipper lidt i ham. Nemlig. Okay, hvad inspirerede jer til at lave Livewire? Jamen det hele startede tilbage i 1994. Jeg boede i København i nogle år og flytter tilbage til Fyn, hvor jeg løber ind i et par gamle kammerater, der har fået et orkester op at køre. Og der den aften, der er der ikke nogen forsanger. Og så siger Per K., som spiller rytmegitaren i Vejen, Dan, du kan da godt lide. Så jeg kan huske en gang, I spillede Born to be Wild med Steppenwolf, den kunne jeg huske. Og den spillede vi så et par gange den aften, plus nogle andre, jeg ikke kan huske. Og så begyndte det sådan at tage form. Per skrev en del nummer selv. D.A.D. var meget populær den overgang. No Few Left med Sleeping Out Airway. Og så begyndte der, så sneg der så også 2 AC/DC-numre ind. Og lige pludselig så tog det former, når vi var ude at spille, det havde en vis effekt på publikum. Og lige pludselig så er Per i hvert fald, som jeg husker tydeligt, en af dem, der foreslår, skal vi ikke bare begynde at spille ren AC/DC? Og den var jeg jo faktisk på med det samme. Og så er det simpelthen eskaleret stille og roligt derudad. Og så, jeg tror ikke, der gik mere end et år, så hed, som vi hed dengang, Young Guns, tog lige pludselig en drejning. Vores trommeslager blev skiftet ud, hvor vi fik Bønne, som er med nu. Så havde vi en anden guitarist med, der hed Dennis, rigtig sød mand, men som vi siger i branchen, lige børn leger bedst. Så han blev også hjulpet ud af døren, mens Jakob Majbo, som var med til at åbne showet i aften, kom ind over. Og så har det så udviklet sig stille og roligt. Folk har hørt om det, så begyndte det at blive motorcykeltræf, så begyndte det og lige pludselig så var vi simpelthen beat af en gal AC/DC. Jeg spiller også i andre orkester, hvor jeg spiller alt muligt andet, men altså mit hjertebarn, det er AC/DC, og jeg efter de fleste af ungerne er flyttet hjemmefra, har konen fået sit sygeværelse, og jeg har fået mit AC/DC-værelse. Og der er kun AC/DC. Og nu har det jo fået en renaissance igen med vinyl, så jeg er begyndt at samle, og inden jeg har set mig om, jeg er oppe på over 250 stykker vinyl. Det er fra singler til maxi-singler til LP'er. Jeg opdager noget, der hedder eBay, det tager lidt hårdt i min konto, men kan få fat i nogle af de ting, som der er virkelig svært. Så jeg samler, og jeg samler, og jeg samler, og det er alt. Så AC/DC fylder rigtig meget i mit liv. Også min familie, og har altid gjort, og de elsker det også. Så, men når den skal have ren gas, så går jeg op og lukker døren til mit værelse. Så, for hvis jeg ikke spiller det, så hører jeg det hver dag. Det er en del af mit liv. Jeg skal have min daily dose of rock and roll. Ja. Jeg bliver rigtig glad for at høre det. Det er sådan old school. Det er meget old school. Jeg har hørt mig som ung teenager. Det var fra Saxon til Iron Maiden til Judas Priest til Accept, Motley Crue, hvad de hedder alle sammen. Men blev ved med at vende tilbage til de der 4 greb, og den der mand, der stod og skreg sine lunger ud af den guitar, der havde jeg aldrig set dem. Og første gang jeg ser en video med dem, fra 1980, det sidste, der er optaget med Bon Scott, den er optaget i Paris, ikke? Da jeg ser Anker give den gas ind over scenen og smide tøjet ind, og må ud og have luft, ligesom med et lovfæk. Og første gang en guitar, den kommer, jeg kunne bare mærke det. Som vi siger, jeg har ikke noget med moderne musik i dag, men det pumper kun i brystet. Og rock and roll, det er fra tistøjet. Og du kan simpelthen ikke støtte. Og så er jeg solgt. Jeg var fuldstændig beat. Det varmer mig også at høre det. Jeg kan ikke slippe det. Og som jeg sagde engang til et interview TV2, hvis jeg får lov til at sætte på plejehjem, så kommer jeg til at høre AC/DC også. For det vil følge mig resten af livet. Jeg har mange tatoveringer, og de fleste af dem relaterer til nogle af AC/DC-sangene, eller altså, det er hele mit liv. Det fylder så meget. Det er godt at høre. Men af at have den start fra, at du følte, hvordan stødte du så på dine musikere? Jeg ved godt, at I alle sammen ikke er sammen stadigvæk, men... Det var, da jeg flyttede her til byen for mange år siden, der boede jeg i Rudkøbing og var på socialhjælp, og dengang der flyttede man ikke bistandsklienter fra det ene sted til det andet. Men så var jeg så fræk, at jeg tog til Svendborg og meldte mig ind på det, der hedder produktionsskolen. Og i det, jeg gik på et hold der var kommunen nødt til at hjælpe mig og min daværende kæreste til at flytte over. Og på den måde begyndte mit netværk at blive bygget op. Og på det tidspunkt, der var der en ung mand, som sagt Jakob Majbo,
16 år gammel, der styrede den hele musikafdelingen med 16 folk. Det var blæsegruppe, og han havde nogle ører for det. Og en dag, der er vi blevet hyret til at spille et job over på Langeland. En fødselsdag. Han var her i aften. Han er faktisk ham, der vandt billet nummer 150, der udløste en fadøl og en t-shirt. Henter vi Jakob en formiddag og tager ham med til Langeland. Og han fik bare losset i røven ind for højre. Vi har aldrig øvet med ham før. Og så kørt fest. Ej, hvor fedt. Og en, der kan sit kram. Jakob er konservatorieuddannet i dag. Det er jo så smag og behag, hvad man mener om det. Nu holder jeg mig autodidakt, men det var faktisk det, at det hele det tog fart. Ja. Og så derefter fandt du... Jakob skulle videre, fordi Jakob, som vi sagde, lige børn leger bedst. Han ville en anden vej. Men er så sød ikke bare komme og sige farvel og tak. Han kommer og siger tak for denne gang og præsenterer så for Henrik, der var med at spille i dag, som starter med at være ærlig og siger, jeg kan ikke spille AC/DC, men jeg kunne eddermame godt tænke mig at lære det. Det var ham, der spillede med som ekstra guitarist. Da der var 2 op på scenen i dag. Der var en ekstra guitarist i Og showet. så kørte det ellers bare derudad i en del år, men Henrik bliver så udlært på Marstal Navigationsskolen og begynder at sejle langfart. Og det gør jo lidt af, både i øvelokalet og også med de gode jobs, de byder sig ind. Og på det tidspunkt, der spillede jeg i et band, der hed... hvad pokker hed vi dengang? Det kan jeg ikke komme på lige nu, jeg har spillet mange. Men der spillede jeg sammen med en ung mand fra København, der hedder Niki. Ja. Der var rigtig skrab på en guitar også. Og der er vi at spille til en privat fest her på Fyn. Og der kommer en gut op fra Langeland, ældre herre, der hedder Jørgen, og siger, jeg har min søn med. Og han har lige fået en guitar fra USA af sin onkel, om han måtte komme op og give et nummer. Og det måtte han selvfølgelig. Det er så Loke, som vi er med nu, og Loke var 16 år dengang. Og der peger jeg ned på listen, og så siger jeg, Loke, hvad kan du af dem? Der siger, de 2 der. Siger, kan du de 2? Siger, nej, det er de 2, jeg ikke kan. Og så kom Nicky faktisk tilbage på scenen den aften. Så spillede Loke. Og ligesom dårlige numre skiller sig selv fra et øvelokale, så sagde Nicky tak for den gang og kørte til København. Og så har vi ikke spillet med Nicky siden. Og så stod vi pludselig med en ung mand, der bare, Loke er vokset op med AC/DC også, har ikke hørt andet, har tærpet. Og lige pludselig så var den helt rigtige nervekonstellation der. Loke er ikke at sammenligne, men som de rigtige AC, meget beskeden til badetruppen. Lige så snart skoleuniformen kommer på, så lukker han sig ind i sin egen verden. Og derfor er Loke med i orkestret i dag. Og ikke være en bedre Loke, som en ung mand har en gang imellem behov for. Og trække så drengen, nu kom der et par guitarister og trække stikket ud. Så Loke tog et års orlov. Og hvad gør man så som med det første? Så ringer man en tur til Ærø. I kan lige komme over og vinke her. Vi optager live to nu. Men så ringede vi jo selvfølgelig til Henrik igen. Og så var Henrik lige inde og tage et års tid med os her for et lille års tid siden, indtil Loke meldte klar til kamp igen. For det her, der er det allervigtigste. Du skal have glæde, du skal have nerven, du skal have energien til det. Det skal du ikke gøre. Men igen er vi tilbage i konceptet, som det hedder nu, og som Henrik sagde, da vi gik ned. Altså, de der 5 minutes som fame, eller det er 2 timer af fame. Vi lukker os ind. Jeg registrerer ikke, om vi spiller for 200 mennesker, eller vi spiller for 5.000 i du registrerer i det hele taget sjældent noget som helst. Vi er helt inde i vores egen verden. Og selvfølgelig spiller vi for at gøre publikum glade, men for at være lidt ego, allermest spiller vi for at tilfredsstille os selv, fordi vi synes, det er et Ja, det er størrelsen sådan her. Den fede følelse. Det er den nerve der. Prøver den. Ja. Det er ligesom kvinder. Can't live with them, can't live without them. Sådan er det med rock'n'roll også. Men, som du har nok hørt, det er en blog, og jeg er musiker selv. Jeg kan godt forstå det. Det er... Okay, det der bliver en lille smule lidt for klogt til mig. Og som de siger i musikbranchen, der er kun Hey, jeg skal bare spørge om en ting. Er det backstage, det her? Men der er kun 2 rock'n'roll. Den måde, at rock'n'roll svinger på bag til Kedeligt bag backstage, det her. i verden i dag. Og det ene er Rolling Stones, og det andet er AC/DC. Det er ikke kraftigt kedeligt backstage, dem. som Vi skriver. på et tidspunkt Jeg går og finder noget et eller andet. angående med rock'n'roll. Der gik drengene. Vi er en personlighed. Det ligger i vores sjæl.
den passion, der er. Det er jo det. Det er ligesom at læse en god bog, eller se en fed film, så står du nede, som det hedder i tidernes morgen, blogpost eller på biblioteket, bliver lidt i tvivl, så snupper vi sgu den samme bog en gang til, og selv det, fordi du ved, hvad du får for pengene, og det gælder det samme med AC/DC. Det er ligesom James Bond-film. Du har forfølgelsesjagten. Han knipper kællingen, og han slår skurken ihjel, men du får valuta for det hver gang. Du ved, hvad du får. Og det tror jeg, det er den samme tilfredsstillelse, når vi slår tungen af. Der har jeg det også sådan, altså okay, egoistisk sagt, men det der med, at man føler stadigvæk, at man har sin personlighed, og man har sin James Bond gun, you know, and you have got your woman at the end of the show, ikke? Som vi havde fat i lige før Loga, den der tilbage rolige dreng, lige så snart han får den skoleuniform på og lukker op, jamen så kan du ikke få kontakt. Så er han helt inde i sin egen verden, og jeg har det samme. Vi har lige fået et nyt videokamera, det testede vi i øvelokalet, og så da vi skal op og se det, så siger vores bassist kæreste, det var da noget af en fest, du holder. Jeg tænker ikke over, om vi er i øvelokalet, eller vi er ude at spille. Jeg giver den lige så meget gas. Jeg går all in, fordi du kommer af med den energi. Så Der kommer lige øl. der er kommet lige øl. Jeg vil sige, selvom I ved, at jeg ikke er til kvinder kun, så bare der er en følelse, som vi har i vores sjæl, som vi føler 100%, og vi kan mærke den igennem musikken, og derigennem giver vi 100% gas, når det er, at vi kommer på, og der er nogen, der lukker af, og der er andre, som bare... Der er mange, altså det er jo den, som du bliver fyldt op med. Om du får 500 kroner for at spille en aften, du får 5.000, du får 25.000, selvfølgelig er det fedt at få smør på brødet, men den energi, du får tilbage af dit publikum, det er den, der lader mine depoter op. Til daglig arbejder jeg med udviklingshæmmede og handicappede, og det er det samme igen, jeg kan være noget for andre, og det jeg får igen, det kan du ikke købe for penge. Det er det, der lader mine depoter op, så jeg får fyldt op og har den energi til at gå videre hele tiden. Så om det er musikken eller det i det hele taget bare mennesker, jeg er sammen med. Jeg bliver høj på det. Ja. Hvordan synes I showet gik? Jeg synes, det gik fint. Der var lidt teknisk, det er altid med de der lydfolk, der skal pille ved ting og sager. Spilmæssigt, der var der ikke mange finker, jeg synes, der røg af fadet. God energi igen, og vi har glædet os som små børn, fordi det er 4 år siden, vi var og spiller her i Harmonien sidst. Og der var kommet lidt politik her, de er ikke så meget for coverbands, de satser på upcoming bands, og det har vi stor respekt for, at de lader unge komme til. Men det de så mente, det var okay, men de ville ikke betale det vi tager for det, så vi skulle tage os til billetsalg. Og den fejl har de jo lavet en gang før for mange år siden. Jeg ved ikke, hvorfor de gik med til det igen, men det tror jeg, de piver lidt over, når kassen skal gøres op. Og det sagde vi ja til, og for lige godt en måned siden, 3 uger siden, kunne de melde alt udsolgt. Det var man bare lige til at tænke på tilbage til, som vi snakkede om tidligere, det der med omkring, hvordan musikken er blevet lidt mere mainstream, i stedet for at musikken og liveshowet, som er en passion. Altså jeg føler selv, når jeg går til et show, jeg føler, at der er meget mere, vi er til stede med bandet. Det er det, de tager dig med på, og det er AC/DC og andre store navne kan det der. Altså første gang jeg så dem, det var så inde i Forum i København. Jeg tror kun der var 5.000 mennesker, det er mange år siden, de har spillet for så få mennesker. Det gør de ikke mere. Men når han går ind, både guitaristen, sangeren, hele orkestret, og jeg står som, jeg føler, han spiller for mig. Jeg vil så han spiller ikke for sige for dig og dit livewire, I gav reklame, absolut, men også ved siden af passion. Jeg har lige været til en koncert, og jeg vil sige, I gav 100%. Der var ingen, der gik. Folk blev for at føle jer, fordi I var til stede. Jo, og det tror jeg, det ligger i musikken også, fordi den tager dig med. Du glemmer tid og sted, og jeg har endda været udsat for en koncert, hvor der var en pige, der tissede i bukserne, og det var simpelthen ikke fordi, at vi spillede så højt.
Hun kunne simpelthen ikke gå i det nummer. Hun var nødt til at høre nummeret. Og det siger jo noget om, hvad det er, du har fat i, ikke også, ikke? Eller folk, der står og hammer ned i banken, kom nu med den øl, så vi kan komme tilbage. Og du vil ikke gå glip af noget. Altså, rut. Og det samme har vi jo. Vi står og fodrer. Nu har satme ikke stoppe. Længere sololog, ikke? Nu har vi dem. Det hele, og det er det der, det hele går op i en højere enhed. Og så er det ligesom om, at lydene forsvinder, lyd til slå. Du er bare inde i den boble. Og i vores tilfælde, der er det pure rock and roll. Der er ikke så meget i det. Her i dag, der var jo både besøgende fra Tyskland af. Vi havde besøg af Mosum Klub fra Tyskland, vi havde besøg fra en klub fra Norge, og så generelt publikum, der har mere eller mindre fulgt os lige fra starten af. Akkurat som originalerne, vi kopierer i Australien, hvor de selv siger, og nu hvor du siger i forhold til at tage os med på en rejse, at de bruger rigtig mange af deres penge, de tjener på et ny Whole Lotta Rosie. Så er der ikke 2 kanoner med, så er der 21 kanoner med. Det forrige show, Black Ice-pladen, hvor deres hitnummer Rock'n'Roll Train, jamen der kommer der kørende et stort tog ud igennem i starten. Publikum, de ved hvad de får, som vi snakker om før, det er James Bond, men alligevel med et nyt touch. Og følger du dem på den samme turné, jamen nu kommer Anchors ud igennem væggen. Nej, det gør han så ikke. Han kører op fra tripodet og starter nede den anden ende. Hele tiden snyder de dig, og samtidig ved du hvad du får. Og det er den der går op i den højere enhed. Det giver lidt det næste spørgsmål. Hvordan føler du fans opbakning? Jeg har aldrig set som fans. Det er rigtigt, ja. At høre mig selv. Hvis jeg er op til, eller se. Fordi som sagt, jeg er registreret. Det er ikke. Og nu har jeg lært at leve med det, ikke at jeg er kendt stjerne, altså, men jeg kan jo ikke komme udenom, og især da mine børn var små også, hvor de blev nødt til at sige, far, hvorfor kender du så mange mennesker? Hvor jeg var nødt til at sige, de kender mig. Siden af 25 år, det er jo alligevel af, at du er blevet en kendis, når det kommer til det. Når det kommer til det, så kan jeg jo ikke løbe fra, at jeg bliver stoppet, og det var da dig, der spiller, ja. Og som sagt, de andre orkester, jeg spiller i, hvis vi er ude og har en hyggeaften, ikke? Jamen jeg har nu de sidste 10 år ikke prøvet, at der ikke kommer en op og siger, hvad kan du ikke lige give den highway to hell? Og selvfølgelig i mit andet orkester har vi også et enkelt, for jeg kan ikke løbe fra den. Så. Du har AC/DC inde i hjertet. Den er always with me, som vi siger. Ja. Og vi holder os ikke på fine til at det kan man jo sige. Levere varen. Heller ikke med et andet orkester, hvor jeg spiller fra Pink Floyd til Queen, til Kim Larsen, til Shubidua, you name it. Men kommer der nogen op og siger, kan vi ikke lige få den der, inden vi går hjem? Så får de også den ene. Har du så haft mange, altså som du har genset? Jamen i aften, hvis du tænker publikum, der var ikke mange ansigter, jeg ikke havde set før. Og det er jo fantastisk, at der måtte lukke siden 160. Det er en dejlig ting. Fordi det er pissefedt at spille store koncerter. De store scener, men du får ikke den samme intensitet og closeness med publikum. Og så er det er jo et drug for mig. Jeg bliver højere og højere. Ja. Og der vil jeg lige sige angående med, når det kommer til, at der var lukket 150 ind. Ved siden af, så havde vi både fra Dan af fået lov til at komme muligvis, hvis det kunne lade sig gøre efter kl. 10. Men vi fik lov som at presse os ind ekstra. Også det er Michael Juhl, som sidder og giver nogle ekstra lyde derovre. Nej, det er mig ikke. Det er ikke så meget. Jamen førhen, der kan vi jo ikke sige, at fri for, hvis der ikke var solgt nok billetter, så lukker vi sus med folk hjem, som der passer os af venner. Men nu er der jo kommet nye regler i dagens Danmark, eller i verden. Jeg mener, at det er ikke mange år siden, og det var til en rockkoncert, hvor et helt spillested brændte ned på grund af brandsikkerhed, der var ikke nok døre, og der stod noget. Og det er de jo nødt til at følge i vores dage. Så det er bare... kunne vi jo ikke love folk, at de kunne komme ind, som vi kunne førhen, men det er da rart, at de fik lov at komme ind og få en tår medicin, som man siger. Ja, status i banen nu, efter at der har været nogle udskiftninger. Jamen status er, om, som sagt, om det er Loke, vi er med, der har haft et års pause, eller det er Henrik, når vi mødes, om vi ikke har set hinanden i 14 dage, eller vi ikke har set hinanden i 3 måneder, jamen det tager ikke 10 minutter.
så er det som om, at vi ikke har været væk fra. Altså den sammenspillighed, at vi har, der skal ikke ret meget til. Fordi det er, når guitaren er stemt og udstyret, de siger som det siger, så tager den også ikke ret langt, så er vi inde og have fat i den nerve igen. Om det er øvelokale eller ude at spille, og vi glemmer alt, så kører den. Der er en fælles passion for det. Det er der i hvert fald. Det er sådan, at jeg vil ikke sige, at der er nogle gange, der hænger os ud af handleren, skal vi nu øve igen, ikke? Men altså, der hvor vi er i dag, den er ikke kommet af sig selv. Der er brugt rigtig mange timer i det øvelokale. Og jeg kan også høre forhold til den passion, du har, og ved siden af den passion, andre medmusikere i bandet har, og kommet ind via historien har, så kan jeg godt føle, at der er et bånd. Det er selvfølgelig en ting, at vi en del af os har været kammerater fra, vi var, om ikke små, så meget unge. ja. Men vores fælles glæde ved at spille rock'n'roll, den dør aldrig. Den lever i bedste velgående. Vi vil ikke lukke så mange folk ind, vi må heller ikke ryge, men jeg er altså lige nødt til at tage en små. Du må gerne stille. Lad mig sige det. Velkommen til min blog, som er meget åben. Jeg er metaller i forvejen. Ja, jeg har også set lidt til dig på Facebook og YouTube. Et spørgsmål, jeg tænkte på, var det var, hvis du mødte Dizzy-drengene selv, Ja. hvad vil du stille selv som spørgsmål? Og som YouTube er, så det er jo... Altså hvis jeg mødte dem lige nu, Ja. så vil jeg sige, hvor helvede bliver den nye plage af. Fordi vi skal have noget nyt at øve på for fanden, ikke? Jeg tror ikke, jeg vil stille så mange spørgsmål. Hvis det er så det nørdede spørgsmål i forhold til musik, hvordan får han den lyd, hvad drejer han på det og det. Fordi det kendskab, vi har til dem igennem interviews og filmklip, er de meget beskedne. Det er ikke dem der decideret styrter ud i limousinen og showet er slut. Men har du et generelt, altså jeg tænker bare sådan, hvis jeg selv kommer til nogle af de musikere, som jeg har faldet til, er der et spørgsmål, som man har haft for altid. Man kunne bare få det ind i godt. Ja, altså jeg vil ikke sige, at jeg har noget spørgsmål til dem. Jeg vil nok sige, at jeg vil sige til dem, at jeg vil have lov at sige tak. Ja. Men jeg bliver helt varm i hjertet. Fordi at vi spiller deres musik. Vi vil ikke være der, hvis vi ikke spiller deres musik. Og så vil vi, som sagt, bøje os i støv, som der er rigtig mange, der gør. Og det vil sige, deres australske ensemble, Thank You Lads, og Broken Eye, og så går de videre igen. Der er ikke så meget i det. De kan ikke lide at blive dyrket som stjernestatus på den måde. Som de fleste musikere. Det er jo lige det. Selvfølgelig, de kører ikke i touringbus længere. De flyver i flyvemaskiner. Nej, som sagt, jeg vil ikke stille dem nogen spørgsmål, for jeg ved ikke, hvad jeg skulle sige til dem. Det eneste, jeg bare kunne sige, det er, jeg ved hvad, vi er dybt benåret over, at jeg var forsangeren, han er lige blevet 72, at de stadig rocker igennem, men stadig har givet udtryk for, at vi skal aldrig være i tvivl, at den dag, hvor de ikke føler, at de kan længere, så stopper de. Hvor jeg lige har haft en kammerat, der har været inde og sidde i Bon Jovi, hvor han sagde, at det gjorde godt nok ondt. Han skulle have været stoppet i tide, hvor det gamle heavyband, Def Leppard, havde været opvarmning, der havde leveret fuldt ud til streg. Og det at skal have den selv, jeg ved godt, det går ondt at skal parkere hesten for sidste gang, men man skal have den selverkendelse at sige, vi stopper med en slags. Og det er derfor, vi også beder til, at den sidste plade kommer, fordi det bliver den sidste. Hvis der kommer den plade nu, vi drømmer om, så tager AC den sidste tur og hylder deres rytmegitarrist Malcolm Young, der har dannet AC/DC og skrevet nummer, og så stopper de, mens lejen er god. Jeg synes, det var Axl Rose, så... Jamen det var den, vi havde en afbrydelse på lige før. Jeg er ikke en stor fan af ham. Jeg synes, jeg taler om AC/DC. Som er AC/DC. Jeg taler ikke om den person. Der hører han ikke. Og sangmæssigt, han kan komme noget højere op end Brian Johnson.
Men de sidste mange plader skriver de meget af det i H. Der passer til Brians stemme, og den måde han er til stede på, selvom der er 60.000 mennesker, der kan han altid formå at komme ud til kanten og lige give dask, og nu så jeg Men det passede bare ikke ind i. hans attitude kan jeg overhovedet ikke forlige mig med overhovedet. Det er helt noget, og det lidt til at tænke på. Faktisk, Jørgen Bæk. Okay. Hey, ham der... Det passer til det sidste spørgsmål. Ja, lad mig høre. Hvis du har noget at sige til Den er på min fod, og jeg har kun sikkerhedssko. hvad skulle du have? Jamen, hvad kan vi sige andet end Keep on Rockin'?